Det er virkelig svært at være mig for tiden. Jeg føler det hele er kaos. Jeg kan ikke finde ud af mig selv, eller hvad jeg vil med mit liv. Jeg forstår ikke hvorfor jeg skal have det sådan igen. Jeg hader når det sker. Nogle gange tænker jeg ikke engang vil være her på jorden, fordi der er så meget i mit hoved. Og det føles som om mange er imod mig, især nogle af mine drengevenner.